10-11 stykker. Hvor ligger antallet? Den ligger lige der. Vi skal væk herfra. Så er der sgu mulighed for at sejle sig op på. Så det ligger sgu også godt. Det var han kraftigt med tæt på. Det kan hurtigt gå hen og... Kæft, men prøv at se, hvordan han sidder der, som der sidder lidt bagud der. Nå? Ja. Kigger frem efter. Prøv at se det, han sidder næsten med siden til. Ja, det er sgu med at få det på styrbord, hvis han er heldig nu. Ja, det gør han. Han tager kraftigt med de to der. Prøv at se, hvor meget fart han er på. For helvede, det er helt vildt. Det er da fuldstændig monster. Han har taget den nu har han. Spørgsmålet er, om han tager toeren også. Det gør han. Fordi han har styrbord. Så kommer han op for en træer. Fuck, det er vildt det der. Og den anden, han kan ikke lægge den op. Det var ikke sket for farfaren og faren. Øj, den havde vi aldrig læst, den der. Fuck, den var det godt. Det var det helt vildt, mand. Hvor har vi? Mads, han er... Hvor Mads? Ej, han har valgt bagbord der. For fanden. Så kommer han ind i trafikken nu. Han skal op og finde læleren. De ligger på mållinjen, jeg kan ikke komme væk derfra. Hvor er det der? Dem, der kommer ind til der, de ligger og sejler hinanden ned. Fuldstændig. Jeg har det på video, det var flot. Flot afslutning. Der kommer mand ind her. Mads er nødt til at vinde for